Nørnskov, Pavlovic, ned og vinde duellen. Svend Christiansen. Gode ting af Nørnskov. Jeg ved noget af det, det Nielsen har fokus på, det er, at man ikke skal lægge sig fra Lyngbys side. Der skal vækkes de her krigere. Ja, altså, det har han jo selv været eksponenten for. Og det der med at slå op, fordi man møder nogen, der på papir er bedre end en selv. Ja, gode billeder. En kæmpe fejl af Erik Johansson, Kim Ojo. Åbner spillet rigtig godt der. Ludvig Augustinsson. Josef Toto. Det bliver bare spist. Var det Rasmus Falk? Nej, han er helt grokket over. Han fik bolden lige i ansigtet. Ja, det er jo ikke så lang tid siden. Han har været ude med en hovedskade efter et grimt uheld. Teknisk fejl af Christoffer Larsen. Verbitz, det er en god position for ham. Kan skære ind i feltet. Verbitz. Og så Tutu fra spidsvinkel, og den går i mål. Det er så stærkt drejet ind af Josef Tutu. Men en af de vigtigste parametre for at være en rigtig, rigtig dygtig midtbanespiller, det er med at score mål. Og det gør han, når han spiller. Han har en god statistik på det punkt. Så jo, han er en af dem. Stilling, som det ser ud lige nu, også selvom Lyngby skulle tabe kampen her, bliver de i top 6. Bliver på femtepladsen også. Sønderjyske. Udgaard. At der ikke er nogen bare at slå den efter, før han er nødt til at bryde af og spille mere flade bolde. Han styrker selvfølgelig at komme frem og slå indlæggende. Verbitz får spark til. Og begge de her har familierne i Norge. Så der er mange paralleller, men også en helt lille forskel, vi skal med. Erik Johansson. Ludvig Augustinsson. Og så kommer det gode timede løb fra Josef Toto. Augustinsson kommer løbende ind i feltet nok en gang. Det er Ankersen, det kommer til at ligge til venstrebenet for Ankersen, og så bliver det Augustinsson, der det har. Kaptajn naturligvis set. Igen Toto, et flot løb. Godt samspil mellem de to. Og så venter de bagerst i feltet. De store drenge venter på at kunne accelerere ind i boldens bane. Der har været offside på Toto, så det er ligegyldigt. Det der lige kom ind omkring feltet, det er ikke der, de har været oftest. Det er fordi, at Tanka og Johansson er gode til at, ligesom at holde det hele tæt dernede. Augustinsson, så kigger han efter sin gode ven Toto. Markeret ude. Situationer, hvor omstillingen lige ligger og lurer, der skal man ikke kigge den anden sidste aflevering til et gennemløb. Streifer. Augustinsson. Så igen, Josef Toto, den der gang bremses af Tauber. Toto har været en oplevelse. Godt løst af Tauber. Ja, Toto arbejder tilbage og bringer spillet i ro. Synes ikke, det er en bredside mod heltene fra Porto fra forleden, må jeg sige.
og i øvrigt også lidt fyrværkeri ned fra fansene lige nu, og ja, vi kan fyrværkeri på banen ned omkring Jesper Hansen og Ludvig Augustinsson. Kristoffer Larsen er humpet ud, spørgsmålet om han har spillet færdigt, det så ikke godt ud for nordmanden. Jeg tror det lignede en fiberskade. Både jeg skal give TV-læge. Højt indlæg, godt indlæg fra Augustinsson. Den er det klogeligt hurtigt i gang. Peter Ankersen. Tutu søger den bagerste del af feltet. Her kommer han ind, Tutu! En situation, der mindede så meget om den, han scorede på i Parken i premieren. Angriber, han havde sagt, Pavlović og Verbić, der søger forreste stang. Og vi ved jo godt, FCK's indlægsspil, det er ofte til den bagerste stang. Så godt opfattet. Kristoffer Larsen er på banen igen. Jesper Christiansen. Nygaard. Frispark. Til FCK. En stor udfordring. Det der også kan være udfordrende er selvfølgelig, at de skal ind og spille internationalt igen lige nu. Europa League. Der får de også nok at se til. God aflevering. Augustinsson. 2-2. Rækker videre til Kvist. Og så forsøger han sig. Den havde faktisk meget god kurs. Ja, hvad synes du, dommer? Når Burger har haft godt tjek på det. Delt fortaler ud og advarsler, når det er nødvendigt. Nej, der måske har det været billigt også på mange af Lyngbys kampe, at de til sidst i kampene har måttet ned at forsvare eget mål, blevet presset ned fysisk og har resultat. Fra Lyngby. Thomas Nakker, I vælger at bringe Jeppe Kjær i spil nu. Hvad håber I, det kan bidrage med? Ja, vi vil gerne have Jeppes power ind i forhold til at kunne løbe omkring deres to stopper. Kim er med på start for at give os noget ekstra på standardsituationen. Nu er vi Han er elegant, Mikkel Rygaard, selvom det her bliver lidt for meget. Ny nærkamp med Delaney, og så bliver der betalt tilbage. De har en uafsluttet regning. Ja, men jeg synes, de sidste 5 minutters tid måske, har vi tabt kampen lidt igen. Det bliver meget for mig tilbage, og der er ikke nogen af holdene, der har lige det afgørende ro i spillet. Og det bliver sådan lidt meget, meget tilfældigt, og en masse fejl, der er lige med til at bestemme kampens forløb. Tak. Jonasson lader den være. Tutu har læst det. Det er godt kommet først af Tutu. Og så står Jesper Hansen rigtig placeret. Meget naivt forsvarsspil af Hallgrímur Jónasson. Lad være at løbe efter den, for han er offside, og det er det, der snyder Hallgrímur Jónasson. Med i hver en bevægelse, hver en bold. Og Lyngby ligger fornuftigt tryk her. Munchsgaard. Og hvad skete? Nu kommer Jesper Hansen. Tutu. Målscoren, som meldes som ham, der er på vej fra banen. Helt udefra at se Kuline, den oplagte mand, der skal ind og spille centralt, når Delaney forlader. Men spørgsmålet om Ståle Solbakken tænker det anderledes, om det er Tutu, der skal ind i midten ved siden af William Kvist, eller hvad han har i tankerne? Nej, jeg tror, han skal gribe dybt i